Steffen Hjaltelin, når du ser på tallene for udviklingen mod et mere digitalt medieforbrug, den voldsomme udvikling, der sker, er du så begejstret eller bekymret på dit fags vegne? Jeg er stærkt begejstret. Stærkt begejstret. Jeg elsker den udvikling og de nye muligheder, som det giver, at vi kan ramme folk på så mange forskellige måder. Og vi ser virkelig, at det hele bliver forandret. Folk søger nye varer, har købsprocesser på en helt anden måde, end man har haft tidligere. Det giver også en hel masse nye muligheder, for man kan ramme folk på en masse forskellige digitale punkter. Kunsten er bare ikke at gøre det på den måde, man altid har gjort. Hvordan skal man så gøre det? Hvordan rammer man folk med det, I laver? Jamen det gælder om, det jeg har talt om i dag her på konferencen, det handler om at komme fra TV-commercials til cross-media-commercials. Og det, jeg har været inde på at berøre i dag, det er, at film som fortælleform, i sin bredeste forstand, web-tv, Jyske Banks TV, alle de forskellige former for tv, filmproduktioner, fra dem til 10 millioner til dem til 100 kroner, de levende billeder, det er det vindende fortælleformat. Det er den ene del af historien. Den anden del af historien er den, at folk i 2014, når de søger nogen som helst form for vare eller serviceydelse, eller hvem de skal stemme på, så gør de det på en ganske anderledes måde, end de gjorde for bare 7 år siden. Fordi for 7 år siden, der var verden en anden. Nu, i forhold til for 7 år siden, så er der 80% af den tilstedeværelse, vi har, som ikke eksisterede. Digital tilstedeværelse. Det vil sige den måde, vi er på. Og det kommer frem, hvis du lægger tablets og smartphones og social media sammen. Så verden er helt, helt anderledes. Og det betyder, at man har ændret fuldstændig den måde, man handler ind på. Hvis du vil anskaffe dig en ting, hvis du vil undersøge en ting, hvis du bestiller en rejse eller et køkken, så kommer du gennem en myriade af forskellige digitale kontaktpunkter. Du rammer steder hen, du ikke havde regnet med. Der er brands, som du slet ikke havde troet, som lige pludselig har vundet en test. Der er den, du troede, det skulle være, som viser sig at være pommeren til i Trustpilot. Du karter rundt og rammer 70-80 forskellige connection points, kan vi se, for de mest almindelige beslutninger, som at flytte et mobilabonnement. Hvis man tror på de to ting, at film er det mest afgørende fortællemedie, og at folk er i 100 forskellige punkter, inklusive YouTube og Facebook, så har man i hvert fald den udfordring som brand, og den forpligtelse som brand, at gå fra TV-commercials til cross-media-commercials. Fordi vi ser en masse virksomheder, som laver og tager en TV-reklame, og så skærer den ned til 4 sekunder til en pre-roll, til 1.48 op til YouTube. Og det er i hvert fald en af de ting, vi skal gøre helt anderledes. Vi skal begynde at planlægge filmproduktion, som er den mest effektive fortælleform. Filmproduktion er det eneste, der kan ændre en virksomheds virkelighed fra den ene uge til den næste. Jeg har været med til for IKEA, hvor vi lavede kvalitetstestet af hverdagen. Jeg synes, du får til at tage det Sony Beats-testen, som vitterligt fra en uge til en anden ændrede markedsandelen mellem IKEA og HTH i Danmark. Laver man en massiv indsats med levende billeder på tv på tværs af medier, så kan det være life-changing for en virksomhed. Vi har lige set det samme med Volvo i Sverige med deres Slartan-film. Men man har en forpligtelse til at lave en udvikling, hvor vi har planlagt det på tværs af medier, og ikke bare til ét medie, hvorefter vi har skåret tæt til det andet. Så det er i hvert fald en ting. Den anden ting, jeg vil bare lige sige, det er, at når man ser på hele det her connection map, der er for ens målgruppe. Altså, hvordan er det for nogle kunderejser, customer journey, som ens kunder tager, før de når hen til en? Når man ser på det, så er der en række andre muligheder, man kan gøre. Man kan lave apps, brand tools, man kan sprede rundt, man kan gøre så mange forskellige ting. Det kræver bare, at man lige ser tingene på en lidt anden måde, fra en lidt anden synsvinkel, end man altid har gjort. Det virker enormt komplekst at skulle tænke til så mange forskellige platforme. Hvordan gør man det enkelt? Ja, nu er der jo nogle ting, der er komplekse, skal vi lige sige. Og verden er, jeg tror, Peter Friis, der var fra Google, han sagde, at det gode ved i dag, det er, at det er den mindst komplekse dag i resten af dit liv, fordi noget af det her er blevet komplekst. Vi har en række metoder, vi bruger til det, for at gøre det enkelt for kunden at tage stilling til. Vi laver nogle brand teams rundt omkring hver enkelt kunde, hvor der sidder eksperter for social, for digital, for dialog osv., og kan rådgive og udvikle idéer. Men det, der er det fede ved, det er, at den gode idé, den er sgu aldrig kompleks. Altså det, der så bliver løsningen på det, det er aldrig komplekst. Og når man ser det, så er det helt åbenlyst. Og så er det helt åbenlyst, så skal det være sådan her på tv, skal det være sådan her på YouTube, skal det sådan være på Facebook, så skal det være sådan her på virksomhedens egen hjemmeside, i virksomhedens kundeklub. Så hele vejen derhen kan være kompleks. Men løsningen, jeg kan ikke huske en god løsning, der har været kompleks. Den ender med at blive enkel. Det kan være komplekst at finde derhen, kan man sige. Så hvad er dit bedste råd til brands, hvis man gerne vil koble sig på den her nye voldsomme udvikling mod for eksempel digital tv og digital medieforbrug generelt? Ja, mit bedste råd er at tænke sig rigtig grundigt om, at alliere sig med nogen, der har forstand på det her. Også andre, som har forstand på det her, og som er upartiske. Altså forstået på den måde, at man er mest muligt upartisk i ens rådgivning i forhold til det. Og det er klart, at der er nogen, der repræsenterer paid media, altså betalt media. Nogen, der repræsenterer egne medier. Nogen, der repræsenterer det, man gør sig fortjent til. Men så prøve at få analyseret, at for vores virksomhed, jeg ønsker, at jeg kunne give sådan en generel formel, men det er der altså ikke. Fordi for nogle virksomheder,
de tænker, hold kæft, vi kan lave content. Folk er vildt interesserede i at høre om vores. Og så laver man alle mulige forskellige indholdsproduktioner, som bliver set af 5.000. Altså, og andre virksomheder, som kunne lave content, de laver store reklamefilm, som de altid har gjort. Så jeg vil virkelig sige, for hver virksomhed, så vil jeg sige, se på målgruppen. Prøv at få indikationer. Vi laver sådan en dagbogsstudie selv, men få indikationer af deres internetadfærd. Hvad er det for nogle købsituationer, man går igennem? Hvor er det, man rammer folk hen? Og så gælder det jo stadigvæk om, når vi så ved det, så gælder det stadigvæk om at sige, hvad er vores absolute største fordel? Og hvordan pokker kan vi fortælle den historie mest effektivt med levende billeder? Det værer sig i contentproduktion til 100 kroner filmen, eller som vi så i dag her fra Volvo gjorde, at de satte 20 millioner på én film til én indrykning, som så ændrede hele verden for Volvo. Der er mange, mange måder at gøre det på. Se på målgruppen, se på deres adfærd, og så i sidste ende, så er det en god idé, som ender med at vinde. Steffen Hjaltelin, tak skal du have. Tusind tak.